forklare lidt om service på gafler, hvorfor det egentlig er så vigtigt, at vi servicerer vores gafler, uanset om det er et Fox-produkt eller et andet produkt. Det har noget at gøre med, at hvis vi servicerer vores gafler, holder de også længere, og det er selvfølgelig vigtigt, og ja, vi har også produkter, der kører meget længere i rigtig mange år. Et godt eksempel er den her gaffel her, som jeg gerne lige vil vise, hvor kunden simpelthen egentlig bare har kørt. Med det selvfølgelig, at han egentlig har slidt hans inderben fuldstændig op. Den her gaffel står ikke til at redde. Det vil koste for mange penge at reparere den her. Men det er jo en af vigtighederne i at forstå, at jamen, det er det, der sker, hvis man ikke får serviceret sin gaffel eller bagdæmper tidsnok jo. Så sker de her skader på gaflerne. Så det er selvfølgelig klart at overholde de her serviceintervaller, som Fox de foreskriver. Og alle de funktioner kan man finde inde på Fox Sims, dem vil jeg ikke stå og fortælle om. Tak. Fint.